Jeg vil bevise, at med den her givet andengrads ligning, hvor at diskrimineanten udregnes på den her måde, så vil D, altså det som jeg vil bevise ud fra de her ting, det er, at hvis D er mindre end 0, så er der ingen løsning, og hvis D er lige med 0, så er der en løsning, og hvis D er større end 0, så er der to løsninger. Og det vil jeg gøre på den her måde. Hvis vi har vores andengradsligning her, ax i anden er lige med bx plus c er lige med 0, eller ax i anden plus bx plus c er lige med 0, så kan vi til at starte med, så kan vi lige gange med 4a på begge sider. Og det giver mening lige om lidt. Så vi ganger med 4a, så nu kommer det til at hedde 4a i anden, og så fordi vi jo har fordi vi allerede har et a, så kan man så 4a i anden gange, så 4 gange a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac er lige med 0. Okay, så flytter vi lige det her led, konstantled, minus eller plus 4ac, det flytter vi så over på den anden side af ligningen. Så den kommer til 4 a i anden gange x i anden plus 4abx. Altså minuser vi det her, det kan jeg ikke lige skrive, men nu siger jeg det, så du ved det. Så herhen der skal vi også gøre det samme, så det hedder minus 4ac. Okay, nu vil vi så prøve at omskrive den her side, sådan så det bliver til en kvadratsætning. Og vi kan først så kan vi lige tage det her og putte det og kvadrere det. Så vi siger 2, fordi 2 kvadreret, altså 2 i anden, det giver 4. Så siger vi a og x, og alt sammen det i anden. Så vil det give mening. Så tager vi så det her led, og det kan vi så splitte lidt op, så vi kan sige 2 gange b gange 2ax, fordi så har vi nemlig et led, der går igen her og et her, og det vil vi gerne have. Og det er så stadigvæk lige med 4ac. Og så kan vi så sætte en masse ting ind her. Eller så kan vi nemlig sætte b ind i vores kvadratting. Okay, så det vi har gjort her, det er, at vi har lagt b i anden til på begge sider. Så der skal også stå b i anden herhen, minus 4ac i. Ja, fordi så det her, det kommer så til at give 4ax gange, altså 4a i anden gange x i anden plus 4abx. Det kommer det her til at give, fordi at den første kvadratsætning siger det første led i anden plus det andet led i anden plus de to led gange 2. Og det er jo det, der står herhen. Så. Og også her. Og nu kan vi så se på den her side, på højre siden af den her ligning, at det er diskriminantformlen. Så det kommer altså til at hedde 2ax plus b i anden er lige med d. Fordi at det her, det er lige med d. Det er det samme som diskriminantformlen sagde. Ja. Og da vi nu har fundet ud af, at det her d, det er altså, at hvis du lægger det her sammen, så kan vi så se, at hvis vi tager det første eksempel, hvor d er lige med, eller hvis vi tager det første, d er lige med 0 og beviser det, så skal vi bare skrive formlen op igen.
2ax plus b i anden. Og det skal så, fordi at d så er lige med 0, så skal vi så sætte 0 ind på dens plads. Og så skal vi til at rykke rundt på de her led. Så vi skal... Nå ja, og da det her det skal give 0. Altså det som der egentlig står, det er det her 2ax plus b gange 2ax plus b. Så skal bare et af de her, altså enten er lige med 0, så skal enten den her eller den her give 0. Men da de begge to er den samme, så må de begge to bare give 0. Så derfor så kan vi bare fjerne den ene og sige, at 2ax plus b er altså lige med 0. Det er, fordi det må den være. Så isolerer vi så x. Ja, det er det hedder. Vi isolerer x, så derfor så skal vi have, så vi minuser med b herinde på den her side, så vi siger minus b, og vi har det her, det er jo ganget, så det skal vi dividere, for at det kommer væk. Så den skal faktisk hedde, altså minus b, og den her, den skal divideres, og det her det skal divideres med 2a. Og det skal vi også gøre den på den her side, så vi siger minus b og over 2a. Så det der kommer til at stå hernede, det er x er lige med minus b over 2a. Så det er den ene løsning. Det er løsningen på, hvis d er lige med 0. Så er det det her. Yes. Okay. Så vil jeg så bevise, at hvis d er større end 0, så er der to løsninger. Okay. Hvis vi så igen skriver det der op, 2ax plus b er lige med 0, som vi fandt i anden er lige med d, hvor vi så fandt, det var det vi fandt ud af før, det var diskriminanten, at det der det var lige med diskriminanten, så kan vi så sætte det ind. Ups. Pause. Da vi nu så har den her side 2ax plus b kvadreret, og for at sådan ophæve det, eller for det, for vi får et led, der ser sådan her ud, så skal vi tage kvadratroden af den her side, så vi skal tage kvadratroden af d. Og den her kvadratrod, den kan både være plus, og den kan være minus. Fordi at hvis nu det blev 2, altså så det her hen, det skulle give 2, så kunne det både være minus 2, og det kunne være plus 2, fordi at hvis det var i anden, så er vi minus 2 gange minus 2, det vil give plus 2, og plus 2 gange plus 2, det vil så, altså det vil give, altså minus 2 gange minus 2, det vil give plus 4, og det samme vil plus 2, så den der. Så vil vi gerne have isoleret x, og først så kan vi fjerne det her led og tage det hen på den anden side, så vi kan sige 2ax er lige med minus b, fordi det var et plus b herhen, plus minus kvadratroden af d. Så kan vi så dele med 2a på begge sider, så den nu kommer til at x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d over 2a. Fordi vi jo dividerer det her med 2a. Så skal vi også gøre det her på den her side.
Så altså, hvis D så hvis D er større end 0, så har vi altså to løsninger. Og de to løsninger, det er, at det kan både være plus og minus heroppe. Og så vil du få to resultater.